Hej, og velkommen til Rushes. Jeg skal spille noget World of Warcraft. Jeg tænker, at vi laver en tower. Gør vi her. Undskyld. Det var lige et hik. Det er vildt meget bedre, synes jeg. I stedet for det der gamle noget, hvor man ikke kunne se grafikken ordentligt og sådan noget. Sådan der. Skal det for Royal. Royal. Jeg hader bare, når man sådan skal indvende et navn. Ej, det kan jeg heller ikke hedde. Som Royal. Lækker. Og den er på Outland, så I kan bare af dem, hvis I vil. Og sådan er det jo. Vi tager den der. Og jeg kører med Loons. Hvis I vil være i tvivl. Fuck, jeg havde bare at være. Eller bare at higge. Det gør fandme næsten. Jeg skal også lige sætte den anden på. Auto-loot action fast. Også lige på, det gør bare sådan, at der kommer sådan nogle ting ekstra ud af siden. Og grunden til, at jeg kan lide at spille Terran, det er sådan til på grund af deres stunt, de har her. Vi skal lige sætte timeren på. Jeg skal også lige sætte det der på. Ja. Okay, hvor fint er det, gør det. Det er bare mig, jeg ser ikke bare. Eller jeg ser mig ikke bare. Sådan noget, så jeg regner en lille sexy i den her episode. Det går fedt nok. Jeg tager måske en lige bagefter den her episode. Eller 2. Vi er færdige. Skyt op her. Men der... Jeg ved ikke, om nogen af mine venner, der gider være med her, den her let's play her. Og det er fra 1 til 100. Så
som sagt, det kommer der også til at stå på episoden. Hvorfor er jeg træt lige nu? Jeg var bare træt. Jeg hader for hygge. Nå, men hvis vi nu glemmer hyggen. Hyggen. Ja, sådan der. Hov. Shit, man. Og I kan bare skrive, hvad I vil have guides eller noget, så kan jeg finde noget. Om det er gold guides eller mount farming guides eller sådan noget. Lige i går der fik jeg min Måske skal jeg lige spille i stedet for at vise min mounts. Jeg kan godt lave en video, hvor jeg viser alle mine mounts. Det bliver nok ikke sagt, jeg har ikke så mange, kan I se. Jeg har kun 75. Jeg fik droppet den her i går. Hos Lord. Og jeg ved bare, jeg var så glad i går. Det var helt vildt. Og hvis der er folk, der vil vide, så der... Nej, det tror jeg siger i Mount Farming Guide. Hvor mange chance der er for at få droppet mountet. Jamen, jeg havde også sige, altså, det var Charles. 40 knald lort. Level 2. Nej, ups, 3. Jeg tror, det er meget langsomt i dag. Jeg håber ikke kender at være langsom. Og vi skal bare dræbe go, hvor lækkert. Fuck, det gør altså. Og der er med dem her, så... Nu er jeg virkelig nogle sekunder, jeg tog med dem der. Og jeg tænker, at vi heller ikke skal gå over noget på fashion eller noget. Jeg tænker bare, at vi bare skal lille gulde skaffe bare for min main. Og Outland, det er sådan en ny server, jeg sådan begynder at spille på. Men nu er der den der fede feature, at man kan sætte sit leveling gear til på alle andre servers og sådan noget, og ting til andre servers. Så det er fedt. Så kan jeg bare sådan nogle guld eller sådan noget. Hvis jeg har brug for bags, så har jeg også sandsynligt. Jeg har altid brug for bags. Jeg plejer altid at få sådan nogle lille små bags, som jeg ikke kan bruge til noget. Nej, hvad laver jeg? Jeg skal lige sådan noget. Jeg var ved at gå herind i den her hule eller grotte. Nej. Det derovre jeg vil gå over i, men det skulle jeg ikke. Okay,
træls at hige. Den her video, den går bare ud på, at de skal høre mig sige, at det er træls at hige. Det synes jeg fandme også der. Skal jeg dræbe den ekstra? Hvad laver jeg? Nu må jeg faktisk gerne snart stoppe. Det er lige kommet lige nu her. Det er ikke kommet sådan... Det er kommet lige deroppe to. Så kom du bare. Her. Når jeg får den her level 100, så... tror der kommer noget andet op på kanalen. Måske. Noget matchmaking måske. I CSGO. Jeg tror ikke, man kan face. Wow. Jeg tror ikke, man kan fikse så meget af den her. Stod ikke 700 lige før. 700, det får man der hernede. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er så træt i dag. Den anden video, hvor jeg viste mine characters og sådan noget. Så det ved jeg ikke. Så... vi regner med 2 levels mere. Og så er vi sådan set glade. Hvad får vi til? Det er ikke glemt. Det var ikke der, det var der. For Virtual 5. Vi får Defensive Stance level 9. Hvorfor mumler jeg så meget? Jeg har lige prøvet sådan, så jeg bare ind i sådan et rum og bare snakke. What, han har meget liv ham der. Det kommer vi også til. Level 5. Heja. Nu er vi i morgen. Styrer mig et eller andet, når jeg sidder op til jer. Ja. Det er ret kedeligt i starten. Der er ikke så meget action. Det kommer der. Det skal nok ske, jo. Jeg håber ikke, I kan se det der. Han løjer. Hvorfor? Ja. Jeg går snart op på min hik. Jeg har aldrig forstået, hvorfor der er sådan firkantet. Der. Det er sådan, så er der stedet 3. Nå. Bare lige et level mere. Et halvt level mere. På 6 minutter, det kan vi sagtens. Og jeg tænker, de bliver 20 minutter længere her. Måske lidt mere. Vi drak vores vand. Vores vand. Den her by er faktisk meget lille op ovenfra. Nede ind. Same store. Fuck. Og når det der... Og 4. Den fjerde, det der... Dark Moon Fair.
fandme træls. I må nok undskylde, jeg sidder lige og brokker mig over, at jeg hikker. Sådan kan det gå. Så skal vi bare ud og dræbe noget. Det kan jeg nok lige love for, det skal vi. Jeg tror, vi gør med dem herovre. Eller jeg tror lidt det der var en player. Så ja. Det går rimelig smooth her i starten der. Vi laver lige 6 levels. Måske halvvejs til 7. Men jeg ved ikke. Jeg fik noget XP med. Vi kommer med 6. Det lyder fedt. Det der Victory Rush, det er bare overpowered i low level her. Så kan man bare ikke bruge det hele tiden, så for sit Hero Strike. Altså, jeg tror det hedder Ambush, det hedder det ikke. Det hedder Rogue for, mener jeg. Hvor lang tid siden jeg spillede Rogue? Og jeg tror det er 85. Ja, Hero Leap. Det er fedt. Wow, skulle ikke charge. Der kommer måske også et Nosgoth op. Hvis I kan det. Det er rimelig godt spil, vil jeg sige. Mangler lige 3 mere, som hedder 2. Så det er faktisk rimelig godt spil. Det tror jeg også, jeg begynder op til noget. Så ja. Jeg tænker lige, at jeg vil gøre den her færdig, når den koster. Jeg giver den her. Okay. Jeg tænker, at vi tager den her, og så den der fugl laver, og så runder vi af. Det var første episode af WoW med Royal Rogers. Så det er fedt. Vi ses i næste episode.